Og så er der nogen, man har haft lang tid til at sige farvel til. Det er jo sådan som Tutu, som man har vidst længe var videre og så videre. Martic måske også, Pavlovic. Og så kommer der sådan en bombe med Erik, at han forsvinder. Vidste de godt, havde I lugtet den lunde, at der skulle ske noget der, eller kom det som bombe? Nej, altså de andre tre, som du siger, de Martic og Pavlovic, de skiftede jo før vi nåede at sige farvel til hinanden. Josef har vi vidst var på vej i lang tid, men Erik havde ikke set komme. Jeg synes ikke, han har givet mig sådan nogle indikationer på, at han vil skifte klub, så det kommer også lidt som en chok på mig. Det er en stor profil i Mester. En stor personlighed for klubben også, og en rigtig dygtig spiller, men det viser også, at Erik måske er den lidt atype fodboldspiller, som der er blevet sagt omkring ham, at han vægter måske privatlivet mere end fodbold på nuværende tidspunkt i hans liv. Ja, fordi alt andet lige, hvis han tager til Stockholm, så bliver det en mindre klub med FCK. Det gør det. 100%. Du kan ikke spille for andre klubber end FCK, hvis du skal gå opad i Skandinavien. Så det er klart, at det er et skridt nedad for ham, men det kan være, at det er et skridt opad i det personlige liv, og det er måske det, han vægter mere. Hvad kommer det til at betyde? En ting er spillemæssigt, men også sådan at miste ham i truppen? Erik er for mig super vigtig i truppen. Jeg synes, han er en stærk karakter. Han er anderledes, og fodboldholdere har brug for anderledes typer, og det er han. Så det ærger mig rigtig meget. Jeg kan sindssygt godt lide Erik.